Hold det stille. Det er som tavlen står op. Dus. Ja. Jeg gad ikke få at skyde. Fire.
4. 24. Sten, kan du lige sige, hvad du sagde? 24. 24? 8. 24. Take the two. Yeah.
4. 24 til klart. 6. 9. 2 til klart. 6. Tror du slipper? 12. Du har godt noget at flytte det. 6. Du gjorde det så. 22. 12 til Niels. 14. 13. 14 til Claus. 34. 8. En streg. 12. 22. 38. 38. 32. 4. 6. 10. 36. Niels, 6. 12. 16. 4. 48 til Claus. 22. 22. Keep 4.
4. En streg. 6. 4. 6. Number 6. 8. 10 til klaps. 16. Number 4. 4. 22. 6 minus 4. 30. 16 minus 20. 34. 16 til klaps. Udlæg. Tak. 6. Sådan er det. 38. Jeg vil gerne have, at du skulle endnu have gjort. 38 til Kim. 22 til klaps. 6. Ja, den er det, hvor jeg. Kunne du ikke nå den? 6. 6 til Niels. 6 til klaps.
4. Kip 4. Streg Niels. 6. Tænker den så godt der. Det gjorde det bare. Nej. Det gjorde det næsten bare. Det er kun værre end det skal. 6 til Claus. Streg Kip. Stik ud af, du gik til manden, der bestemmer. 6. 10. 14. 8. 26. 18. 22. Niels 22. 39. 38. 4. 42. 8. 42 til Claus. 30. 12. 30. 4. Kan du sætte den der? Kip 12. 4 til Claus. 2. Streg Niels. 10. 8. 2.
16. 4. 16, 2. 4. 6. Oh, has that bottom tied you? Nope. 12. 8, 12. 20. 16. 8, 12. 16, 2. Niels, 12. Distance og udlæg. 12, 2. Dommeren er lidt sur. 4. 6. Ej. Niels, 4. 10. 10. 10 og 5. Bum bum. Peter's happy to have been to all of us. Ja, det gjorde det. Nu er det dig, Aarhus. Ja. 14. Jo.